Halløjse YouTube. Ja, vi skal i gang med en ting. Eller let's play. Multiplayer Survival. Ja. Vores første sæson. Jeg er pomfritten, og det er Mikkel. Hvad? Jeg er pomfritten. Ja. Han er Magnus, og jeg er Mikkel. Jeg er pomfritten. Hold kæft for helvede. Og Mikkel han er klar. Jeg er pænere end dig. Og vi skal også nok... skal vi lige fortælle, hvad... Vi er... Altså, vores nye channel... vores nye channel... eller den, jeg laver... Sådan, det er den, hvor vores første sæson kommer at være på. Det er nok på pomfritten. Og så gutternes gameplay. Som vi nok kan sende et link af. Som vi også ejer. Som... Som vi kommer også til at lave en masse videoer på. Det bliver måske lidt mere CSS og alt sådan noget. Og min kanal hedder CSS Gamer og flere. Det er udelukkende fordi, at jeg spiller mest CSS. Og jeg filmer også. Og det jeg filmer, det rører på min kanal. Og det vil nok også være i description med Magnus Reddick. Jo, ved det. Og så kan I så like og subscribe og alt det der, hvis I vil. Alt det jeg har lyst til. Yeah. Men vi bor her, hvor jeg står. Jeg er lige fredsområde. Fandme ikke en blok. Her hvor jeg står. Ja, du står på en blok. Ja. Jeg kan ikke kun bo på en blok. Det er en ret nice. Og der vil nok også komme en hardcore survival for mig. Det vil det nok også for mig, og vi skal have... Din kopikat. Kopikat. Det er en kopikat. Altså, vi laver ikke noget sammen. Det er bare fordi, vi keder os. Ellers har vi altid single player. Jeg hader dig. Aldrig nogensinde kunne lide dig. Gør jeg også. Jeg hader også dig. Hej din pik. Min pik. Nej, ikke pik. Jeg fik kødet. Jeg siger vores engelsklærer. Ikke pik, men pik. Ja. Min engelsklærer spørger bare, når jeg siger pik, altså gris. Ej, hvorhen? Ja, du kan godt få væk fra mit hus. Snakker du om? Hvad? Du kan bare skrive med dig. Kan du så skrive? Mikkel, du bokker. Skal vi lige sådan der? Fik den ikke. Er det noget sted? Wow! Mikkel, vi skal... Ej. Sådan. Time to mine. Allerede? Hvad? Okay, men det bliver en kedelig let's play det her. Hvorfor det? Man ser bare mig hug 3. Man ser bare mine. Skal vi bygge hver sit hus, eller hvad? Ej, det er fuldstændig. Vi bygger det sammen, så er det ikke en rigtig let's play. Jeg tænker mig lidt, jeg ikke kan finde ud af kul. Så lad det være. Wow. Undskyld. Nå, tak. Skønt. Der vil nok også være nogle reaktioner. Altså på flatmand. For mig. Måske også nogle på normal. Nogle hvad? Du lærer din stemme bokker, så er det helt sindssygt. Hvad sagde du? At der vil være nogle kreationer.
fra mig. Det er da ikke for mig. Jeg vil bare gerne game. Sådan er det. Og så kommer jeg også til at lave... Der er tid. Og så kommer jeg også til at lave subs videoer. Så. Nej. Jeg kommer til at lave en shoutout til dem her. Nej. Jeg håber ikke, I kan høre musikken. Mam, skal du høre den? Ja. Nå, rolig nu også. Jeg stopper nu. Ja, jeg ses jo det. Ej.